Det er ikke let at finde differentialkvotienten, men inden der er gået 7 minutter, vil du forhåbentlig forstå, hvad der sker, når man giver sig i kast med sådan en opgave. Udhæng og gør dig klar til videoen med titlen Hvordan findes differentialkvotienten? Vi starter med at tegne et koordinatsystem med en y-akse og en x-akse. I koordinatsystemet tegner vi en funktion, som vi kalder f. På denne funktion udnævner vi 2 punkter, som skal bære sekanten. Det ene punkt, sekanten skal funktionen, kalder vi p, og det andet kalder vi s. P's x-værdi kalder vi for x0, og dens y-værdi kalder vi for f af x0. S' y-værdi kalder vi derimod bare for x, og dens y-værdi kommer naturligvis til at hedde f af x. Nu kan vi beskrive sekanthældningen med følgende formel. F af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Bare rolig. Det vi skal bruge den til, det kommer nu. For hvis vi lader s vandre imod p, indtil de kommer så tæt på hinanden, at de praktisk taler ens, så har vi fundet tangenten. Det kan vi beskrive på følgende måde. F-mærke er lig med lim, når x går imod x0, for f af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Stadig ikke tilfreds? Lad os så prøve nogle eksempler. Vi vil nu lave et bevis. Men for at vi kan lave et bevis, så bliver vi nødt til at starte med en sætning. I det her tilfælde så lyder den lineære funktion f af x er lig med ax plus b, hvor x kan være alle reelle tal, differentiabel i et hvert x0 med differentialkvotienten f af x0 er lig med a. Og på sølle 3 trin vil vi nu bevise, at dette udsagn er sandt. Trin 1. Vi starter med at skrive hældningsformlen op, og derefter erstatter vi f af x og f af x0 med ax plus b og ax0 plus b. Trin 2. Her der reducerer vi. Først så hæver vi parenteserne, og derefter så sætter vi a uden for en parentes. Bemærk, at de to b'er de går ud med hinanden. Og nu er vi der. Næsten. X minus x0 går ud med hinanden i både tælleren og nævneren, og vi står tilbage med et ensom a. Og nu kan vi så gå videre til trin 3. Her der lader vi x gå imod x0, og da a er ligeglad med, hvilken x-værdi den ligger på, så bliver den ved med at hedde a. Og nu har vi så bevist, at den lineære funktion ax plus b differentieret er lige med a. Nu jeg tænker over det, giver det egentlig også meget god mening, eftersom a i forvejen beskriver hældningen på en lineær funktion. Og uanset hvor man tegner en tangent på en lineær funktion, så vil den ligge lige oven. Det må blive på et andet tidspunkt. Nu tager vi et andet eksempel. Bevis 2. Her har vi en sætning, som lyder: funktionen f af x er lige med 1 over x, hvor x ikke er lige med 0, er differentiabel i et hvert x0, med differentialkvotienten f mærke af x0 er lige med minus 1 over x0 i anden. I det første trin, så gør vi som i det første bevis. Vi erstatter f af x og f af x0 med 1 over x og 1 over x0 i hældningsformlen. I trin 2 vil vi så reducere mest muligt. Først sættes tælleren på fællesnævneren. 1 over x multipliceres med x0, og 1 over x0 multipliceres med x. Nu er de samme nævner, så nu kan de sættes på en fællesnævner. Når en brøk divideres med et tal, kan man blot multiplicere nævneren med det tal. Og så kommer der til at stå det, du kan se på tavlen. Vi har nu et led i tælleren og et led i nævneren, der minder meget om hinanden, men har forskellige fortegn. Derfor sætter vi så tælleren i en minusparentes, således skifter fortegn. Nu kan det led reduceres væk, så det kommer til at stå minus 1 over x gange x0. Nu er vi nået til trin 3. Det her bliver grænseovergang. Lim, hvor x går imod x0, for minus 1 over x gange x0 er lige med minus 1 over x0 i anden. Og når x går imod x0, så går x jo altså imod x0. Og så kommer der til at stå minus 1 over x0 gange x0. Og det er det samme som minus 1 over x0 i anden. Og hermed er det her så bevist.